Hadada ibis, those are Hadada ibises, the brown ones, and these are Egyptian geese. Egyptian geese. These that look like ducks. And to the right of the Egyptian geese, I'm looking at the water thickness. Water thickness to the right of the Egyptian geese. So this is another school of hippos. This is one group, and there will be one dominant male. There will be one dominant male in such a group. Oh, Dad. Ja, den der sidder der. Ja. Vi har sådan en ringegang med. Det var det. Det er nok for at Så skal du sidde herovre og kigge ud? Ja, Hun har det godt. Du ser godt med mad hjemmefra. Du vil nok ikke kende hende, når vi kommer hjem. Du er sikkert blevet så syg. Bare må vi have så meget mad. Var det godt at få en lille kram? Må jeg lige have en? Hvor skal jeg være kineser? Så er der flodheste. Prøv at se den lille skruk, det er utroligt. Du hvis det kan komme ned i den her skruk der, ikke? Ej, hvor sidder der